mere end dit, jeg har her. Mm. Nå. Kan jeg godt klare det, nej? Måske. Nej. Hvem skal så være sur på dig? Og fortælle dig, hvad du gør forkert? Og hvem skal så sige, spørge dig, om du vil have det bedre, fordi du lugter? Og hvem skal så blive en lang tandbørste, når du sover ude? Jeg skal lige stille. Jeg viser dig det lige. Du skal ikke holde mit fod. Se, den der. Jeg var 15 år, da jeg mødte Isabel. Jeg tror lige, jeg vil fylde 16. Jeg lader mig sige sådan nogle ting, du fandt ubehageligt. Det får mig bare til at lyde som om, jamen, at jeg bare hele tiden er efter dig. Og jeg hele tiden er sådan, ej lad os være kærester, lad os være kærester, lad os være kærester. Som om, at jeg bare er totalt ulykkelig forelsket over dig hele tiden. Jeg slog op med Isabel sådan et par uger inden den dag, hvor vi skulle have haft årsdag. Så fandt vi ligesom ud af efterfølgende, hvor det måske ikke var så gode til det der med at slå op. Jeg ved ikke, at vi ikke skal ses, og at jeg tænker på netop. Det er der heller ikke. Jamen, hvorfor skal vi så ikke ses? Fordi at ved at have dig tæt på, føler jeg også, at jeg meget lidt kan blive meget såret. Thank you.